Hej, kunne du godt tænke dig at tjene penge online? Hvis du svarer ja på det her, så efter her. Jeg har de her 2 sider her, hvor det er muligt at tjene penge online. Det koster ikke noget at starte, og du får penge efter hvor aktiv det er. Hvad betyder det? Jo, at man skal putte noget arbejde i det. Kan du tjene penge hurtigt? Nej, det kan man ikke. Kan man få en lødindkomst? Ja. Yeah. Og hele delen med den her side, der er, at du får, lad os kalde det, medarbejder. Hver medarbejder laver et stykke arbejde, hvor du får noget for tjenesten. Rimelig simpelt, ikke? Så alt i alt, hvad betyder det? Jo flere medarbejdere man har, jo flere penge. Større firmaer der, jo flere penge tjener, ikke? Så prøv de her 2 sider her. Og hvis der er nogle spørgsmål, så spørg endelig.